Ja, jeg tror selvfølgelig på opstandelsen. Det er jo omdrejningspunktet i hele vores kirke og i kristendommen. Men der kan være forskellige måder at se på opstandelsen på. Og jeg, frem for at se det som noget meget konkret, så vil jeg meget hellere lægge fokus på budskabet i det, eller det lidt mere åndelige. Hvad er det, vi kan bruge det opstandelsesbudskab til? Og det er jo noget, som... Altså, jeg synes jo, at opstandelsen er noget, der sker hele tiden. Hver eneste morgen, vi vågner op, så er det en opstandelse til et nyt liv, hvor vi er tilgivet for, hvad vi har med i bagagen fra i går.